Altså, vi har også nogle obligatoriske aftenmøder efter kampene, hvor vi lige sidder samlet og runder af og bare kan snakke lidt og være sammen egentlig. Og hvis man spiller dagen efter, så er det en god idé også at få rundet kampen af rimelig hurtigt, fordi så skal du ligesom være klar til det næste. Du kan ikke gå og bære en af i en uge og synes, det var vildt ærgerligt. Vi er bare, ja, altså, bare klar. Til en slutrunde, der er det måske noget af det altså allervigtigste som hold, det er, at man kan lægge noget på hylden, og så kan man sige, vi gjorde, hvad vi kunne, nu skal vi videre. Det der med, at man ligesom kan styre sit fokus, det er vildt vigtigt. Og så går det helt amok. Altså, så er det bare... så er der fest og ja, nøgenløb. Nej. Ja. Bare ned ad gangen. Hey, så er vi vand. Nej, det er jo... Altså, vi taber og vinder sammen, så det er egentlig sådan... Det er meget de samme rutiner. Jeg tror, det er meget godt at have sådan en anker, så man ved, hvad man går ind til. Altså, vi ved, hvordan det fungerer, og det bliver der ikke lavet noget om på.